Rosacea er en hudlidelse, som er karakteriseret ved, at man får en rødme af ansigtet, man kan få små karsprængninger. Det sidder hos de fleste, det vi kalder centrofacialt, altså i midten af ansigtet. Man kan få nogle små røde elementer eller papler, og man kan få pustler, altså bumselignende elementer. Man har ikke hudorme. I sin mest udbredte eller værste form, så kan man få sådan det, man kalder portvinsnæse eller rhinofyma, som altså ikke har noget at gøre med, at man drikker. Men det er rosacea. Vi ved ikke helt præcis, hvad rosacea skyldes. Vi ved, at der er nogle genetiske faktorer, og vi ved, at der er nogle miljømæssige faktorer. Mange vil opleve, at deres rosacea kan blive forværret, for eksempel ved varme, direkte solskin, måske stærkt krydret mad, alkohol for eksempel. Man kan sige, at hvis man har moderat eller svær rosacea, så skal man forbi sin læge og have noget medicin. Mange, som har rosacea, har også en sensitiv hud. Vi ved, at en del af årsagen til rosacea er, at de små kar i huden er meget sensitive. Det, der er overordnet vigtigt, når man har rosacea, fordi man som oftest vil have sensitiv hud, det er at anvende, hvad man kan kalde milde hudplejeprodukter. Parfumer skal undgås. Der vil også være en hel del af de her såkaldte naturlige indholdsstoffer i hudplejemidler. Jeg bestemt heller ikke vil anbefale til rosacea. Man skal passe på ikke at anvende en for hård grundvask eller scrub af sin hud. Det vil også være helt forkert at anvende. Så skal der anvendes milde hudplejeprodukter med for eksempel meget glycerin. Det kan være med niacinamid, som vi ved er irritationsdæmpende. Undgå olie, undgå alkoholer for eksempel. Altså det jeg synes er vigtigt at huske at tænke på, når du har rosacea, det er, at når du har en normal hud eksempelvis, jamen så har du måske barrieren her for, hvornår huden bliver irriteret. Når du har rosacea, så er barrieren bare sænket rigtig, rigtig meget. Så din risiko ved at tage produkter, som er komplekse, som indeholder alle mulige naturlige ekstrakter eller sådan noget andet, for at din hud bliver irriteret, den er bare meget større. Derfor skal du anvende nogle gennemtestede produkter af nogle simple, velkendte og gennemtestede ingredienser. Så er du meget mere på sikker grund. Så det er mit råd til folk, som har rosacea. Keep it simple. Brug nogle gennemtestede produkter med nogle gode, velkendte ingredienser, som alle sammen er kendt til at være milde ved huden.